Det jeg gerne vil præsentere for i dag er en sukkerfri hindbærfromage med mascarpone og friske bær. Hjemme ved os elsker vi hindbærfromage, både som en lækker dessert, men også som fyld i forskellige ting, som blandt andet fastelavnsbold eller lavkage eller noget i den stil. Jeg har lige været i gang med at lave hindbærfromage til fastelavnsboller, og har i den forbindelse lovet min familie, at vi selvfølgelig skulle have hindbærfromage bagefter, for jeg tænkte, der er rigeligt til, vi sagtens skulle få det bagefter. Men det viste sig så, at jeg brugte over halvdelen af fromagen til fastelavnsbolleren. Så stod jeg lige pludselig der og havde faktisk ikke nok til, at familien kunne få os. Så tænkte jeg, at et eller andet måtte jeg kunne gøre. Så jeg kiggede i mit køleskab og fandt ud af, at jeg faktisk havde noget mascarpone. Så tænkte jeg, det prøver jeg. Så jeg blandede cirka 200 gram mascarpone i desserten, og det endte faktisk med, at det blev rigtig godt, men jeg synes, der manglede lidt. Der har altid havrebær. Så tog og gjorde alle bærene klar og vendte dem i, og det blev så skønt. Det var virkelig, virkelig frisk og smagt virkelig godt. Så ingen tvivl om, det skal gøres sådan igen en anden gang, fordi det kom virkelig bag på mig, hvor godt det er. Det er så godt. Hvis I kunne lide min video, er I velkommen til at like og subscribe, og eventuelt gå ind på min profil og se nogle flere af mine videoer. Der er lidt af hvert at vælge imellem.